Dagdian. Vi vil lige nå en håndtagning. God prøveløsladelse, Dian. Det er sgu ikke meget, man har set til dig de sidste par år, hva', onkel Gerner? Jeg kommer så lidt som muligt i fængsler. Tandfæn anholdt og ventede på mig, da jeg kom ud. Det er nemmest, hvis du smiler. Rygtet siger, at han har sluttet fred med to bander på ydre armere. Men rygtet siger også, at du er suspenderet. Det er en hård verden. Au! Hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg skal bare bruge et vidneudsagn, Dian. Bankerot. Første gang torsdag den 16. oktober på DR1.